Thomsen, du er hoppet i dommertøjet igen på den her specielle aften for at hylde Kim Ståhl. Hvad er det for en aften, du er vidne til her efter første periode? Det er jo en fantastisk aften at få lov til at komme og dømme Kim Ståhls sidste kamp. Jeg er jo gammel herreuddreng, som Kim også er, så da han kom og spurgte mig første gang, at jeg skulle til Herning, så var jeg rigtig ked af det, men nu lykkedes det alligevel, at jeg er her i Herlev og Dunne en fantastisk øje under disse rammer her. Masser af mennesker, og vi har det sjovt. I nogle år siden, du hang dommertøjet op, og der er en del spillere derude, der ikke har spillet en del år. Er det et niveau, I kan være med på nu her? Sagtens, det går fint. Det er jo en showkamp uden i, og der er jo også gode spillere. De kan jo stadig krølle med staven jo. Det er jo super at spille det her. Jamen, fortsat god aften og tak for tiden.